Sådan her blev jeg involveret i det største pyramidespil i verden. Hahaha, det troede du i hvert fald, men lad mig lige pille illusionen af at servere sandheden, som godt kan svige lidt i øregangen. For ja, jeg har haft måneder, hvor trading har føltes som en money glitch til livet, og jeg har haft måneder, hvor markedet slog mig så hårdt, at jeg nærmest kunne høre børsen viske bedre held næste gang, champ. Men det er faktisk ikke op- og nedturene, der afgør om noget af et pyramidespil. Så lad mig skære det ud i pap. Selvfølgelig kræver alle virksomheder salg for at eksistere. Det er meget normalt, men forskellen ligger altså i, hvad der bliver solgt. I en rigtig virksomhed, der køber du et produkt eller en service, der faktisk har værdi, uanset om nye mennesker kommer ind eller ej. I et pyramidespil, der er ingen reel værdi. Der flytter man basically bare penge rundt mellem nye og gamle deltagere, og alt vil lige pludselig falde sammen, så snart tilstrømningen stopper. Så det jeg laver, det er altså noget helt anderledes. Jeg købte adgang til uddannelse, værktøjer og et stort fællesskab. Et sted, hvor man kan lære at forstå de finansielle markeder, og ikke bare kaste penge efter dem som en blind dartspiller med selvtillidsproblemer. Så ja, for mig der føles det her 100% som at have fået en nøgle til et skjult bibliotek, hvor du lige pludselig får adgang til en masse bøger, som kan lære dig, hvordan markedet det hænger sammen. Og jeg havde aldrig nogensinde troet på, at det her det eksisterede, før jeg faktisk prøvede det. Og seriøst, jeg er taknemmelig for at være i et community, hvor man ikke sidder alene i mørket og gætter. Folk deler viden, fejl, wins, som om det var hemmelige opskrifter. Og damn, ser jeg bare 5 år tilbage i mit liv, så ved jeg slet ikke, hvad jeg skal sige. Og her er opskriften til, hvordan man laver en så syg udvikling. Basically så er det bare, at man tager en masse action, tager en masse chancer, plus man studerer rigtig meget. Det er ikke magi, det er ikke held, det er basically bare at gøre det. Så hvis nogen stadig vil kalde det et pyramidespil, så er det helt fair. Men så er det i hvert fald det første pyramidespil i historien, hvor det er, at du kommer til at rykke dig så meget.